Jeg skal til Hogwarts! Næsten. I april måned, der er det tid til Owls Readathon. Hvis man ikke ved, hvad det er, så kan jeg lige hurtigt forklare, at Owls Readathon, eller Magical Readathon, er et Harry Potter-tematiseret readathon, som er startet af Book Roast, og er tematiseret omkring de forskellige eksamener. Så her i april måned, der tager vi vores Owls eksamener, hvor at man får en udfordring til hvert fag, og så vælger man bøger, man skal læse, der passer til den udfordring. Og til august er der så Newts eksamener også. Jeg nåede ikke at være med sidste år, da hun afholdt det første gang, så jeg har gået og glædet mig helt vildt meget til, at det kom igen i år. Og jeg tænker lidt, at eftersom jeg har valgt at tage alle 12 fag, så kan vi lige så godt bare komme i gang med listen med det samme. Det første fag er Ancient Runes, og her skal man læse en retelling, eller en genfortælling af en anden historie. Og her har jeg valgt, at jeg vil læse Winter af Marissa Meyer. Det er den 4. bog i Lunar Chronicles-serien, og den sidste, jeg mangler at læse. Det er en genfortælling af eventyret om et Snehvide. Og da det er den 4. bog i serien, så har jeg ikke tænkt mig at gå særlig meget i dybden om, hvad den handler om. Men det er sådan en fremtids science fiction serie med robotter og magiske evner og space travel og alt sådan noget. Og jeg har indtil videre været enormt glad for serien, så jeg glæder mig rigtig meget til at læse den sidste bog i serien. Det næste fag er Arithmancy, og her skal man læse en bog, der er skrevet af 2 eller flere forfattere. Og der har jeg valgt, at jeg vil læse godnathistorier for rebelske piger af Elena Favilli og Francesca Carvello. Jeg har hørt den som lydbog før, men jeg synes ikke rigtig formatet fungerer for mig, så jeg er rigtig spændt på, hvad jeg kommer til at synes om den, når nu jeg skal læse den i stedet for. Og jeg regner med, at det bliver en sådan forholdsvis hurtig bog at læse. Sorry about that. Det tredje fag, det er Astronomy, og her skal man læse en bog med ordet star eller stjerne i titlen, eller i serietitlen. Og her har jeg valgt at tage Days of Blood and Starlight af Laini Taylor, som er efterfølgeren til Daughter of Smoke and Bone. Og det passer mig faktisk rigtig godt, at jeg har formået at få den her med ind i min læseliste, fordi jeg også stadigvæk deltager i den read-along, der kører af hele serien. Og i april måned er vi nået til den her bog. Til Care of Magical Creatures, der skal man læse en bog, der har et landlevende dyr på forsiden. Og det tog mig faktisk lidt tid at finde en, men så opdagede jeg, at der på Furthermore af Tahereh Mafi er en lille rev her. Så jeg tænker, at den kan godt bruges. Det er en middle grade fantasy, som er sådan meget Alice i Eventyrland-agtigt, sådan meget whimsical og farverig og sådan noget af, hvad jeg har hørt. Til Charms er udfordringen i år baseret på age-line, så det er bare at læse en adult-bog eller en voksenbog. Her har jeg valgt, at jeg skal læse The Seven Husbands of Evelyn Hugo af Taylor Jenkins Reid. Det er en bog, som eksploderede fuldstændig på BookTube sidste år, og som jeg var ret heldig at falde over ved et tilfælde, og absolut glæder mig til at læse. Til Defense Against the Dark Arts er der på samme måde et tema, og det er Reducto, og her skal man læse en bog, der hvis titel starter med R, eller hvis centrale ord i titlen starter med R, så man må godt fjerne the og an og sådan noget foran. Og der har jeg valgt, at jeg skal læse The Revenge of Seven af Pittacus Law. Det her er bog 5 i Lorien Legacy-serien. Jeg er i gang med en gennemlæsning, eller genlæsning, af hele serien faktisk op til og med den her, sådan så jeg kan få læst serien færdig, fordi jeg har rent faktisk også de sidste bøger, så det passer mig egentlig meget fint, at jeg kan få taget den her med nu. Og da det ligesom er bog 5, så har jeg ikke tænkt mig at gå i dybden med, hvad den handler om, og egentlig så kan jeg heller ikke huske præcis, hvad der sker i den her serie, i den her bog specifikt. Og jeg ved, at serien den får meget blandede anmeldelser, men jeg føler mig ret godt underholdt, når jeg læser den. Til Divination er udfordringen at læse en bog, der er sat i fremtiden, og der har jeg valgt at fortsætte på en serie, jeg startede her i sidste måned, og jeg derfor læser Mortal Engines 2, Forrædernes Fest af Philip Reeve.
Det er en bog, der er sat sådan langt ude i fremtiden i det her sci-fi-univers, hvor at alle byer de er på hjul og ligesom kan bevæge sig rundt og kæmpe om alle de her svindende ressourcer, der er i verden. Og jeg var virkelig overrasket over bog 1, så derfor så glæder jeg mig ret meget til at læse videre. Til Herbology, der skal man læse en bog, der har en plante på forsiden, og det var faktisk virkelig nemt for mig at vælge, fordi jeg vil nemlig rigtig gerne læse Fierce Like a Firestorm af Lana Popovic. Det er efterfølgeren til Wicked Like a Wildfire, som jeg læste tilbage i januar måned, og faldt fuldstændig for. Jeg forelskede mig helt vildt i den, og derfor så skyndte jeg mig også ret hurtigt at købe toeren. Der er en masse blomster på forsiden, så der er en masse planter. Men den er noget kortere end den første bog var, så jeg er ret spændt på, hvor meget der egentlig sker i den her. Men i hvert fald så glæder jeg mig til at læse videre i serien. Og jeg håber, at jeg kan lide den lige så meget, som jeg elskede den første. Til History of Magic, der er udfordringen at læse en bog, der er udgivet for minimum 10 år siden. Og jeg har faktisk ikke ret mange bøger på min liste, der falder inden for den her kategori, for det er først sådan inden for de sidste 5-7 år, at jeg for alvor er begyndt at købe rigtig mange bøger. Men jeg har en masse Little Black Classics, som er udgivet igennem alle tider, så jeg har valgt en rimelig tilfældig en, og derfor så skal jeg læse The Nightingales af Drunk af Hafez. Det er persiske digte, så de er noget mere end bare 10 år gamle. Der står faktisk, de er udgivet i det 14. århundrede, så den er mere end passende, og så er den samtidig også meget kort, hvilket ikke gør noget, når den her læseliste efterhånden bliver ret lang. Til Muggle Studies, der skal man læse en contemporary bog, så mere eller mindre bare hvilken som helst bog, der er sat i vores samtid, eller vores nutid nu her. Så derfor så har jeg valgt at tage en, jeg glæder mig utrolig meget til, og det er Se nu stiger solen af Klaus Hagstrøm. Den læste jeg, den købte jeg, da jeg var på Bogforum sidste år, og den har jeg faktisk set frem til længe, så jeg tænker egentlig, at det er ved at være på høje tid, at jeg får den læst. Det næste sidste fag, det er potions, og her er det tematiseret omkring den næste ingrediens. Det her med, at man har den her vejledning og den her ingrediensliste. Så det gælder om at læse den næste bog i en serie. Det kan være bog 2, men det kan også være den sidste bog i serien. Det skal bare være en efterfølger. Og der har jeg valgt at tage The Fall of Five af Pittacus Lore. Det er bog 4 i The Lorien Legacies, og det er den, jeg er nået til nu her i min gennemlæsning. Så på den måde så kan jeg få nået hele 2 af dem i løbet af det her readathon, hvilket jeg synes var ret praktisk. Jeg kan huske det sådan major plot twist, der er i den her bog, og jeg kan huske stort set intet andet end det, så jeg er ret spændt på, hvad der sker ud over det. Det 12. og sidste fag, det er Transfiguration, og der har man en todelt udfordring, fordi udfordringen er at læse en bog med farvede sider, men hvis man ikke ejer en, så kan man læse en bog, der har en rød forside, eller et rødt cover. Men jeg har en masse bøger med farvede sider, fordi det er personligt noget, jeg rigtig godt kan lide, og jeg synes, det er sådan en fed detalje på mange bøger. Og jeg har valgt en af dem, jeg har glædet mig ret lang tid til, men som jeg samtidig finder en lille smule intimiderende. Det er nemlig Brandon Sandersons Skyward, som jeg fik i Fairyloot tilbage i november, der har gule farvede sider, hvilket jeg synes er helt vildt fedt, fordi det er slet ikke en farve, der bliver brugt nok. Men den er til gengæld rimelig lang, og jeg er meget spændt på, om jeg overhovedet når at blive færdig med den i løbet af april måned. Men jeg har trods alt hele måneden til den, så jeg tror godt, jeg kan nå det. Og det er jo sådan set det. Det er hele min læsestak til Owls Readathon. Det udgør også mere eller mindre min april læseliste. Jeg har ikke tænkt mig at lave en yderligere læseliste ud over det. Selvom der godt nok kommer et 24 timers læsemarathon, og der er TBR-tackling, der kommer vist også nok Tome-toppel, så vidt jeg husker. Men der regner jeg med, at jeg primært enten tager de bøger, jeg har valgt her til Owls Readathon, eller finder nogle tilfældige på hylderne her bag ved mig, eller i min egen lejlighed. Det er sådan set det, jeg har til den her video. Hvis man har lyst til at deltage, så vil jeg efterlade linken nede i beskrivelsen til Book Roads oprindelige video, hvor hun forklarer meget mere om, hvad Readathon går ud på. Og ellers så kunne jeg virkelig godt tænke mig at høre, hvis du nu skulle tage en eksamen, hvad for en skulle det så være, og hvad vil du gerne læse til det? Og ellers så håber jeg bare, at vi ses snart igen. Og indtil da, så må jeg have rigtig god læselyst. Hej!